Hvad så alle sammen? I kender os nok, men hvis I ikke gør, så er det Rasmus. Han er tørne. Det er vi. Og vi hedder tilsammen Bladmandsbrødre. Vi har fået 2 udfordringer. Den ene er Cinema Challenge. Kanel. I kan nok ikke se, hvad der står. No. Og den anden, det er, hvor vi kan lave hvilket som helst stunt. Ja. Og vi er jo fuldkommen selv vælge. Ja. Og vi starter med Cinema Challenge. Hey, hvad så igen? Vi kom til Cinema Challenge, og jeg skal desværre starte. Det bliver ikke så fedt. Vi glemte at tage en ske med, så vi hælder det op i vores hænder. Okay, det er nok. Og der skal Sindssygt. det her, det burde være nok. Han spiser kun halvdelen. Nej, jeg gør ikke. Sådan sindssygt. Føj. Og så åbn lige det, vi skal have at drikke. Føj. Åbn! Ja, så det her. Det må jeg altså aldrig gøre derhjemme. Er du galt og forfærdelig? Føj, prøv at se så meget, jeg er stadig her tilbage. Det skal jeg ikke spise. Også jeg vil råde dig til at lade være. Prøv at se min hånd. Og det skete også på mit ansigt. Det er derfor, jeg er lidt brun. Vi ses, vi kommer tilbage lige. Ja. Hey, Så er vi tilbage igen. nu er det blevet min tur. Det er svært. Også hæld noget op i din hånd. Og jeg skal nok vurdere, om det er nok. Det er rigeligt. Det er rigeligt. Og det var ikke nær så meget, som jeg tog. Jeg tog også virkelig meget. Og så kom så og slug det. Nu så han tager lige kanelen. Det jeg gør. Kom så. Her. Skynd dig at drikke. Prøv at se min hånd stadigvæk. Ja. Han brækker sig. Og det der, det er ikke det, han drak. Nej, Ja. det var det ikke. Vi ses igen. Der kommer snart en ny video. Undskyld for, at vi ikke har lagt op i de sidste 2 uger. Det skal vi nok rette op på, så der kommer en til. Okay, jeg har fået det dårlige smag ud af munden. Min hånd er stadig lidt brun. Ja. Og den har også. Og nu vil vi holde en fest med kanel. Her, giv mig noget. Der er mega meget kanel på vores hænder lige nu. Og 1, 2, 3. Nu! Kast. Fedt. Jeg spiser Ikke i nærheden af det. Jeg spiser noget mere. Nej, du gør ej. Det jeg gør. Se din trøje, Ras. Vores hænder bliver helt brune. Så står vi jo først lidt med kanel. Jeg vil have noget mere. Kom ind. Giv mig det. Vores hænder, de blev meget brune af det her. Ja. Vi ses næste gang, og det bliver også en udfordring, ved vi. Så I får lige hurtigt lov til at se græsset. Lige om lidt. Sådan ser græsset ud lige nu, fordi vi har smidt rundt med kanel. Thomas, prøv lige at komme tættere på. Se her.